Du er altid velkommen hos Merton, og vi synes, du skulle tage og besøge os her i Silkeborg. Vi elsker at få gæster, finde nye løsninger i anderledes materialer, og så gør vi altid lidt ekstra for, at du skal føle dig velkommen. Velkommen! Vi er en stor flok, som godt ved, at god service, seje produkter og de rigtige priser er vigtige. Men vi ved også, at nærvær, begejstring og overskud har stor betydning. Derfor tænker vi ud af boksen og kommer med nye anderledes idéer og gode tips til dig. Med udgangspunkt i vores værdier har vi indrettet et lækkert showroom, hvor der er inspiration og nye idéer inden for komponenter, design og plader. Her er et par prøver på nogle virkelig flotte løsninger. Du kan finde mange flere på vores hjemmeside, eller endnu bedre, kom og besøg os. Du er velkommen.